have jer som en familie. Jeg elsker jer rigtig højt. Jeg er meget glad for gaverne. Jeg vil rigtig gerne holde konfirmation lidt oftere. Men ja, der er nogen, der kommer helt fra Frankrig og fra USA og fra Fyn. Og England. Men ja, jeg vil bare sige, at jeg elsker jer rigtig højt. Og jeg vil gerne sige mange tak for, at I gerne vil komme og gøre den her dag mindeværdig, fordi det er helt sikkert mindeværdig. Der er sket mange ting i dag, som jeg altid vil vise. Og så ja, til franskmændene, je vous aime très fort. Ça veut dire beaucoup pour moi que vous êtes venus pour partager cette journée avec moi. Je sais que je vais toujours rappeler le jour. Et ouais, merci pour le cadeau, merci pour tout. Men ja, det var det. Jeg elsker jer rigtig. Og der er noget